En ninja ved navn Bilbao. Og en superhund ved navn Bellis. Skal jeg væk? Dam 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 dam. Hvor er superhunden Bellis? Hvor er den? Bellis! Jeg har taget Bellis. Uden superhunden Bellis kan vi intet gøre mod ninjaen Bilbao. Han dræber isbjørnene i zoologisk have. Ja, hallo, det er alarmcentralen. Superhunden Bellis er væk. Vi sender omtrent styrker penge. Ja, og jeg glemte lige at sige noget. Vi sender selvfølgelig også kanoner. Dam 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 dam. Den skyder mig. Fuck you. Når Bellis ikke er her, er vi nødt til at erstatte den. Bold. Bellis. Bellis. Han troede, denne Bold var Bellis. Det hørte jeg altså godt.